gider jeg faktisk ikke gå ind i en diskussion af. Jeg kommer ikke til at gå ind i nogen diskussioner, som relaterer sig til det spørgsmål. Når det drejer sig om samtaler på tomandshånd, så går jeg ikke ind i indholdet af dem. Jeg vil ikke gå ind i en diskussion af, hvad jeg måtte have talt med en chefredaktør om. Altså samtaler, jeg har med andre mennesker, og det er ligegyldigt, hvem de er, dem går jeg ikke ind i en diskussion. Derfor vil jeg ikke gå ind i en diskussion heller af den konkrete sag. Jeg har ikke behov for at gå yderligere ind i Frank Jensens sag. Jeg kommer ikke til at gå ind i tekniske spørgsmål. Jeg kommer ikke til at gå længere ind i den der type spørgsmål. Jeg kommer ikke til at gå ind i yderligere af de der spørgsmål. Jeg kommer ikke til at gå ind i spørgsmål omkring konkrete sms'er.